Hver uge bliver 1600 kreaturer afleveret til Aarhus Slagtehus. Her står 60 medarbejdere klar til at slagte, udskære og partere dagens 320 kreaturer. Kreaturerne bliver identificeret og vejet, før de bliver sendt videre til boldpistolen. Dyrene vejer mellem 250 og 1500 kilo. Skuddet fra boldpistolen bedøver dyret. Det dør, når halspulsåren skæres over om lidt. Mulen, yveret og det yderste led af benene skæres af. Om mindre end 30 minutter hænger kroppen i 2 halve på køl. Skindet løsnes med knive og trækkes af med hjælp fra en maskine. Det bliver sendt til garvning og vil blive brugt til sko, tasker, møbler og lædersæder i biler. Fedtet bliver skåret af og samlet i nogle store kasser. Det bliver brugt til sæbe og margarine.